Vi vil i det følgende vise dig, hvordan nøjagtigt styret multifarvet LED-lys og et komplet nyskabende kontrolsystem vil gøre hverdagen i plejesektoren bedre for beboere og ansatte. Det er alment kendt, at lys har biologiske og følelsesmæssige konsekvenser for mennesker, og at kunstig belysning har en enorm effekt på menneskers sundhed, produktivitet og trivsel. Med døgnrytmelys undgår man 100% de negative effekter ved kunstigt hvidt lys om aftenen og om natten. For os i Norden har det en sekundær funktion. Vores sommerdøgn med 18 timers lys og vinterdøgn med 18 timers mørke kan medføre symptomer ved vinterdepression eller seasonal affective disorder. Døgnrytmelys kan modvirke dette. Ved at inkorporere aftenlys tidligere i sommerdøgnet og inkorporere boost-scenarier midt på dagen i vinterdøgnet, får vi et mere afbalanceret søvnmønster, og vores melatonin og serotoninproduktion går ind i en sundere rytme. Med vores nye app er det muligt at styre belysningen ved hjælp af plejepersonalets tablets. Lightcare OS kan som det eneste styresystem på markedet udføre det, vi kalder personlig intelligent styring af lys. Det grundlæggende koncept bag er lysstyring efter det enkelte individs unikke behov. Faktorer såsom køn, alder, kronotype, personens kliniske profil bliver alt sammen inkorporeret i en unik samling af settings. Lightcare har netop installeret døgnrytmebelysning i 120 plejeboliger og tilhørende fællesarealer i det nyopførte Marienlund Plejecenter i Silkeborg og har dermed skabt Nordens største døgnrytmelysinstallation. Kontakt os per telefon, mail, følg os på LinkedIn eller se mere på vores hjemmeside.